Sådan her. Jamen, tusind tak for nogle bil. Jamen, tak fordi, at I kommer og vasker. Ja, og det er vi jo rigtig glade for. Jeg ved, at drengene nu, de synes, det er fantastisk. Men der lugter jo kraftigt med sæbepil ind i huset, altså. Uffe, det der er normalt, der starter jeg ud sådan med at stå og sige velkommen og tak for at låne bilen og så videre. Jeg kunne godt bruge noget nyt. Ja. Nyt og spændende. Måske noget, som hvor folk tænker, det her det skulle være en fed åbning. Ja. Og man kan sige, at nu har jeg set andre gange på diverse ting og sager, og du virker som om, du er meget god til at improvisere, til at lige at lave sådan en hurtigt. Ja. Sådan der. Så kunne du måske lige hjælpe med at lige sætte det her i gang, som vi sidder og laver nu, som jeg måske også kunne bruge næste gang jeg er ude. Må jeg lige tjekke over, mens vi snakker? Ja, det er fint, det gør du. Men er det slukker du ud efter? Eller hvad? Nej, det er bare en god start. En god start? Nu skal jeg ud her de næste 3-4 uger og lave sådan en video her igen. Men jeg synes jo, altså tak fordi du måtte låne bilen, det synes jeg er en rigtig, rigtig fin start. Ja. Den er god, men måske sådan noget bagefter. Bare lige et sekund bagefter, hvor man siger, tak for bilen, og så... Vi kan også vaske din kone, eller sådan noget. Det andet. Ja, det var god. Ja, tak. Det her normalt, så sidder vi lige snakker lidt frem og tilbage, og vi sidder og hygger, og det er altid dejligt hyggeligt. Normalt går vi ud en bil. I dag, det regner rigtig meget. Ja. Det er skide koldt. Så. Ja, hvad sker der, mand? Ja, jeg er lige landet fra Portugal med 25 grader i ryggen, ikke? Ja. Så, men jeg kan så forstå, at I har simpelthen en pavillon, I kan sætte op omkring bilen. Det er fandme professionelt. Ja, det er meget smart. Ja. Så smider vi op der, og så står vi... Altså, konceptet er, at vi tager ud til folk og ordner deres bil, ikke? Det er smart. Og, ja, og jeg vil sige, det er også, der er godt gang i den, og folk kan lide det. Og det resultat, der vil være, det er jo... hold kæft. Det er... Må jeg så nu hjælper dig lidt her. Hvordan, nu har min au pair lukket vores hund ind, så hvis der lige pludselig kommer en hund op, der kører, så er det altså Valter. Men, hvordan får man fat i jer? Altså bare lige... Lad os lige få det med. Ja, jamen den måde fik jeg også på, det er indvendt på vores hjemmeside, der hedder www.outwash.dk, eller man kan kigge på vores Facebook-profil, inde på Outwash, og så kigge derinde. Okay. Og der kommer den her video også op og ligge, og der er jo mange andre mennesker også, som der er næsten lige så spændende. Så, ja, det er en meget flot Audi. Ja, det er nemlig. Hvad hedder det? Du er lige med Portugal? Ja. Du har spillet noget golf? Jeg har spillet golf, og så skulle jeg så optræde for de her golfspillere, der spiller en turnering dernede. Ja. Det er ret fedt, ikke? Fordi så kan man tage ud og spille golf og tjene penge, men også sige til sin kone, det er jo arbejde, jeg skal jo afsted. Ja. Det var 4 gode dage. Ja, det kan jeg forestille mig. Når du tager afsted, du rejser nok en lille smule? Ja, jeg rejser rigtig meget, synes jeg. Især i øjeblikket. Ja. Vil du køre rundt, eller har du en lækker bil, du... Nej, altså jeg bliver sgu altid hentet et eller andet. Men det er meget sjældent. Jeg har haft ret mange fede biler selv, da jeg var ung. Og så pludselig så er man 40 og har 2 børn. Så har jeg simpelthen lavet en aftale med Audi, som så hjælper mig lidt. Ja. Den er jeg rigtig glad for, og det gør så, at jeg får nogle forskellige biler at køre rundt i, men nu er det jo sådan mest stationcars, fordi når man har 2 børn, så er der ikke meget lort, der skal med. Ja. Klapvogn og barnevogn og ekstra blier og en golfbag og en ekstra barnevogn til babyen, ikke? Altså hendes baby, en dukkebaby. Ja, det kender jeg godt. Ja. Kender jeg godt. Ja. Du har haft mange biler, du har en aftale med Audi nu, men dengang du var ung, 18 år, ny bil. Ja. Jamen altså, da jeg var 18, så købte jeg en Renault Clio Sport i sort, og fik sat, det var sådan en meget god pakke, 1,4 liters, 100 heste tror jeg, og med alufælge, og altså vi er jo 22 år tilbage, og så fik jeg sat, der var sådan en lille udstødning på, så jeg fik sat sådan en Remus satan på. Og så kørte jeg rundt den, der var fandme fed. Ja. Centrallås med på nøgle og sådan noget. Det var helt vildt. Altså for 22 år siden, at man kunne åbne på nøglen. Altså. Ja. Det var ret vildt. Ja. Ja, det er med de første biler. Man husker mange ting med, ikke? Jeg tror, jeg sov i den første nat. Det var jeg fandme glad for. Ja. Det var sejt. Ja. Ja, det var rimelig sejt. Jeg tror, jeg gav 1900 på afbetaling om måneden eller sådan noget. Ikke? Ja. Ja, det var meget... Sport sidder også helt lortet med. Ja. Altså, det var det hele... Har du også sådan rigtig... Hår tilbage og vindvundet? Nej, jeg er ikke sådan en bilbringer på nogen måde, men det var hvad jeg havde råd til, og jeg synes, det var rigtig fedt. Altså virkelig god startbil. Og så du ved, så kommer det jo, så er det blevet bygget op, ikke? Så er det jo været BMW og Porsche og alt muligt lort, ikke? Ja. Men jeg kører meget, det er jo
det er mit kontor, ikke? Jeg kører sådan 70-80.000 om året. Så det er også en hel del. Ja. Og det er der, når man kommer ud i bilen, så er det jo, altså, det er et privat sted at være, ikke? Jamen det er mit kontor, ikke? Ja, ja. Og jeg landede i går, da vi så landede, det var så i Billund, der landede. Jeg skulle også lige køre 3 timer hjem, ikke? Efter man så 4 timer fly. Ja. Ja, man bruger rigtig meget tid. Hvis man som dig har diverse show og hvad. Ja, jeg kører rigtig meget. Ja, jeg gør det også selv. Og der sker mange mærke ting som en bil, ikke? Også når man sidder og kigger på andre mennesker. Og Pelle Busmand, der sidder og barberer sig osv. Og lige en lille historie fra min egen verden af. Da jeg sidder i min bil her forleden dag og kører afsted, skal til et møde, et okay vigtigt møde. Og jeg kigger mig lige i bagspejlet, og så tænker jeg, fuck, hvad er det? Så har jeg et hår, der sidder af helvedes dag. Det sidder altså den helt modsatte vej. Ja. Så nu ved jeg, om du kendte der, hvor vi laver her, og så lige... det gjorde jeg ikke, fordi jeg tænkte, jeg holder en kø for, at sidde og kigger. Ja. Så jeg kigger efter noget vand, jeg har sådan en vand til at lægge i bilen, ikke? Ja. Og på bagsædet, der er så en 2 liters dansk vand med citrus. Det kan bruges. Og det kan bruges. Så jeg tager så begynder køen så at køre, så jeg kører så med, mens jeg sidder med den her store vand her. Og så vil jeg lige hælde lidt i hånden. Og det, jeg spiller ud over det hele. Ja. Men min hånd er våd, så fuck det, jeg tager det senere, ikke? Så op i håret, der sidder rigtig fint. Så begynder vi at køre stærkt lige pludselig, jeg skal koncentrere mig om at køre bil igen. Og så taber jeg proppen. Nej. Og vi kører de her 110-130 der, hvor man kører, og jeg sidder med 2 liter vand i hånden, og jeg ved ikke, hvor lang tid der er til næste afblæsning. Ja. Så jeg må sidde med... Kan du ikke sætte det med benen? Jamen, der er nogen prøve på, at det skal bremse op. Jeg vil ikke så forestille, at jeg kommer til møde med... Ja, det er selvfølgelig. Det er også dum, ikke? Så... Og jeg ser, hvad der er her nu. Jeg kan se den her dumme hund her. Så sød. Gå en tur vandet. Så jeg kører der, og så begynder jeg at sidde og hælde vand ud til sidst. Nå! Hvad fanden skal jeg gøre? Jeg har ikke nogen prop, jeg sidder med 2 liter dansk vand, og jeg ved ikke, hvad jeg skal gøre det. Det er en dum historie. Ja, det er jo helt ikke, men min hår sidder ikke godt. Hvad jeg ikke har sat min søns hår med om morgenen, når jeg sætter ham af i skole, og vi nærmest, han er krise, hvor han er 8 år. Bare mit hår, hvad sker der sådan noget? Og så simpelthen, hvis der regner, der stadig ligger dråber på taget eller på køleren, så jeg skulle også køre hånden hen, og så lige køre det igennem håret, ikke? Ja. Så det er fint, mand. Afsted. Ja. Og det er, man laver mange ting. Ja. Har du lavet noget sådan på nyen, noget et eller andet crazy? Nej, jeg synes ikke. Jeg har engang faktisk prøvet med ham der, da han var lille, hvor der var grund til, at hun skal spændes fast i bilerne. Det var han så ikke, fordi han var så lille. Men der var han sgu ned og ligge så under bremsen. Nej. Det er jo vildt. Ja, det er noget lort. Hvad gør man så til Jamen, du kan ikke gøre andet, end du slipper speederen, og så, mens du kører, så prøver du ligesom at falde hjem og rive ham ud, ikke? Det er en helt historie. Ja, for der er håndbrems i nye biler. Nej, det var sådan en automatisk skilt. Det er jo ikke ligesom der var hvor man kunne låse en fars bil, så bare ikke lave håndbremsvændinger. Nej. Og han kom ud, og den lugtede af peber, og han sagde, hvad har du lavet? Ikke noget? Ja, det er sgu godt. Hvad hedder det? Jeg sad lige og kiggede på din Facebook-side her, og du er gået i gang med et nyt projekt. Ja. Det er noget med noget kundeservice og... Det er rigtigt. Ja, hvad er det service? Ja. Jamen det hele gik ud på, og der vil jeg lige sige, fordi det kan jeg også godt sige, altså, jeg har lige snakket med drengene nu, de er jo fandme professionelle, så det var dejligt, det har jeg styr på. Jamen det der var i det er bare, at jeg synes, at servicen den er simpelthen så dårlig i Danmark. Så derfor så har jeg lavet et samarbejde med en fyr, der hedder Claus Markmann, hvor vi så tog ud og underviser i det her. Ja. Og det er ligesom din butik, det er også taget fart, så det er dejligt. Ja. Og nu når man tænker på dig, så tænker man jo altid, har du fået noget af det med i det her? Eller, nej, eller jeg er jo tvivl om, at jeg har jo selvfølgelig... jeg er god til at stå på en scene, kan man sige, det har jeg prøvet før. Ikke? Så derfor så har jeg selvfølgelig gjort det lidt sjovt, når vi underviser det her, ikke? For det ikke skal blive alt for langhåret. Men altså, det er bundseriøst. Ja. Men der kommer mange sjove eksempler. Så det forventer jeg mig sgu meget af, altså det skal ikke. Ja. Jeg arbejder meget i servicebranchen selv, og jeg synes, det er sindssygt spændende. Og jeg synes i realiteten bare, at servicen er pivdårlig i Danmark. Altså. Ja, og der vil jeg give dig meget ret. Og nogle af de steder, hvor man kan gøre en stor forskel, som virksomhed, det er jo helt sikkert at have en god service. Så kommer kunderne igen, ikke? Det siger statistikkerne i hvert fald. Ja. Men det er smart det her med, at altså det er jo god service, at man kommer ud til folk, der vasker biler, ikke? Og
i morgen, der er et stenslag i den ene af bilernes forråd, og der kommer der også nogen ud og laver det her på adressen. Og det er jo altså, man håber bare, at tandlæger nærmest også begynder at købe ting og sådan noget, ikke? Det er fantastisk, ikke? Skal lige sige, det er en ny sort. Ja. Fantastisk, Uffe. Jamen, jeg har ikke meget mere spændende. Nej, men vi kommer sgu også meget godt rundt omkring. Ja, hurtigt og smertefrit. Så, jeg glæder mig til at se, at de der biler, de er færdige, altså. Det kan jeg forstå. Han sagde, at han synes ikke, man skulle vokse, når det regnede, så man brugte noget shine shampoo. Ja, noget shine shampoo. Så det kommer til at stå som hygge. Præcis. Ja, det er fantastisk. Ja, det er skide godt. Jeg skal bare se, om vi kan støvsuge en bil, uden at vi har forbud. Ja, det er jo bare at bruge på vjorden, så må man bare blive på. Ja. Fedt, mand. Tusind tak, og vil du få den hånd her, fordi at, den anden hånd, den er... Ja, den er så godt. Fedt, mand. Tusind tak. Det er super. Det er sgu første gang alligevel, at jeg bliver gennemsnasket, mens at... Jamen, hvorfor kan du bare sige, at jeg ikke skal?